Søndag den 5. februar var der igen reptilmesse i Næstved. Køen ved indgangen var lang allerede længe før, at dørene blev slået op. Af hensyn til pladsen er messen flyttet til Herluf Holm-hallerne, da interessen i år 2016 var så stor, at den nærmest sprængte alle rammer på Grønnegades kaserne. I dette program vil vi besøge messen og se nærmere på en lille gruppe af de dyr, man blandt andet kunne møde, men også høre lidt nærmere om foreningerne tilknyttet til hobbyen. Synes du, messen forløber? Jeg synes, det går rigtig, rigtig godt. Vi er kommet rigtig godt fra start, og vi er rigtig godt besøgt, og folk er glade, så det er helt fantastisk dejligt. Der var en lang kø allerede, kort før det åbnede. Ja, der var næsten 100 meter kø, tror jeg, og den varede ved stort set 50 minutter af messens åbningstid. Så det er dejligt, og der kommer stadig folk til, så det er helt fint. Hvor mange er der egentlig at udstille her? Vi har 60 forskellige stande i dag, fordelt over 360 meter bord. Så er forventningerne, de er opfyldt? Det er de i hvert fald. Jeg håber på, at vi runder 2500 besøgende i dag. Det ser lovende ud lige nu i hvert fald. Så det må tiden vise, når vi lukker klokken 4, hvad vi nåede op på. Nu skal vi se nærmere på et par af de dyr, der blandt andet var at finde på messen. Og her begynder vi med frøer. Jamen, jeg hedder Max og kommer fra den her frøgruppe, som du lige er ved at præsentere. Og vi er sådan en landsdækkende gruppe, men vi er godt nok flest medlemmer på Sjælland, som hygger os med først og fremmest farvefrøer fra Sydamerika. Men alle frøer er velkomne hos os. Kommer I også ud i naturen? Det gør vi i høj grad. Vi laver feltture og så videre. Men det er jo sådan lidt andet end de her terrariedyr, som vi nu holder i, ja, i vores terrarier derhjemme. Ikke? De her specielle dyr, du har fat i her, dem må der være en særlig historie til. Det kan man sige, ja. Vi kan prøve at kigge en lidt tættere på. Prøv at lægge mærke til farverne på sådan et meget, meget farvestrålende dyr her. Vi kalder dem faktisk for farvefrøer. Nogle ynder at kalde dem for pilegiftfrøer, fordi der er nogle ganske få arter inden fra den her gruppe af frøer fra Sydamerika, som indianerne traditionelt har brugt til pusterørspile. Og det her så kunne bruges, når man skulle ud og skyde en abe, eller hvad man nu skulle have nedlagt. Men det gælder faktisk kun 3 frøer ud af måske 200 forskellige, som alle sammen er potentielt spændende som terrariedyr. En meget fin ting ved dem er, at de er dagaktive. Det vil sige, at man ser dem i sine terrarier. Og det er jo noget sjovere, end man skal sidde og lede efter dem med en lommelygte om natten. Så det er jo en af grundene til, at de er populære som hobbydyr. En ting det er at være på reptilmæssig Næstved, men I bliver jo nok også set andre steder. Altså, vi kan jo findes på Facebook, og vi kan findes på nettet under vores frøgruppe her, og man kan sige, så kommer folk i kontakt med hinanden via diverse hobbyfora, der er rundt omkring. Og ja, er der så nogen, der er interesseret, så er de hjertelig velkomne til at få nogle gode råd og nogle, ja, røverhistorier om de dyr, vi nogle gange holder. Og der kan det jo være en stor fordel at kende så mange mennesker som muligt. Fordi frøer skal have noget at leve af, og det de lever af, det skal være levende foder. De tager ikke dødt foder. Det vil sige, har man nu for eksempel et problem med at finde foderdyr, jamen så har man måske et klubmedlem, som har noget stående i overskud, og så kan man hjælpe hinanden der. Så det er jo ikke kun et spørgsmål om at udbrede viden om de her frøer, men det er simpelthen også et spørgsmål om at være en række gode kammerater, som kan hygge sig med det her så utrolig spændende emne. Så er der nogle af os, der rejser en tur til Sydamerika en gang imellem og kigger lidt på dem i naturen også og prøver at fotografere det lidt der, så man ligesom får hele historien med. Så man kan i frøgruppen finde, hvad skal man sige, alle tilgange, alle indfaldsvinkler til den her spændende hobby. Og for frøer fortsætter vi videre til slangerne, som vi også skal høre mere om. Jeg har tæppepytoner med, hedder de på dansk, som ligger her. Tæppepytonerne, de lever i Australien. I hele Australien, faktisk. Og jeg har været fascineret af dem i 8 år, tror jeg.
og så har jeg avlet dem de sidste 5 år, og får lavet en hel masse forskellige farver, morfer som det hedder, men har også masser af rene, ligesom den her. Den er præcis som den ser ud i naturen. Det hedder en diamantpyton, men er også en del af tæppepytonkomplekset. Og den er faktisk fra 99, så den er en del år på banen. Den bliver 18 i år. Og så derudover så har jeg en masse farver med af dem, som I kan se her. Jeg har både noget til begynderen og til den kredsende kender. Jamen herover der har vi faktisk en hybrid. Det er simpelthen en krydsning mellem en træpyton og en tæppepyton. Og så har den som genet fra en tæppepyton indover, der hedder jaguar. Og det hedder så en Jack Pondro. Det bliver meget indviklet, det ved jeg godt, men det kan ikke gøres lettere. Og så har vi en rød regnbuebruger her. Super, super flot, som hvis man kan nærmest se, at den faktisk har sådan en regnbueskær. Derfra er navnet regnbuebruger. Og så har vi en masse af ungerne. Han er faktisk far til dem her, der ligger her. Vi fortsætter videre, hvor vi skal møde Emil, der har taget sine geckoer med. Jeg har primært leopardgeckoer med, og så har jeg min kammerat med, der har nogle forskellige slanger med os. Men det er leopardgeckoerne, jeg primært ved noget om. Det er en art, der stammer fra Indien og Afghanistan. Alle dem, man ser her, jeg har med, det er farvevarianter, der er fremavlet i fangenskab. Og man kan få dem i forskellige farver og mønstre. Man kan få fra helt sort til helt hvid. Og med striber og med bånd og forskellige øjenfarver og så videre også. Hvis det er, så kan, man kan se her, der har vi en, hvor noget af baggrundsfarven i øjet har samme farve som propillen. Så det ser ud som om propillen er flyttet ud i øjet, men det er faktisk bare baggrundsfarven i øjet, der har samme farve som selve propillen. Derudover så kan man også få dem i noget, man kalder giant, hvilket vil sige, at der er en amerikansk avler, der ved et tilfælde lige pludselig fik en, der var kæmpestor i forhold til de andre. Og det viser sig at være det, man kalder kodominant gen, der simpelthen gør, at geckoen bliver større, end de normalt gør. Så det vil sige, at man kan få dem i ekstra store størrelser. Hende her, hun er blandt andet giant. Hun er ikke engang et halvt år endnu, og er næsten allerede på størrelse med, hvad man normalt sammenligner med en fuldvoksen hund. Hvilket man normalt først siger, de er omkring, når de er et år til halvandet. Så vågnede hun lige op, måske lige til Og så skal vi se nærmere på denne lille fyr.
afrikanske pygmæpindsvin. Det er de her små fætre fra Afrika. De ligner jo lidt dem, vi har ude i haven, men dem, man har ude i haven, dem må man ikke have som kæledyr, fordi de er fredet. Men dem her, de bliver opdrettet i fangenskab, så dem må man gerne have som kæledyr. Og de er jo sådan lidt anderledes kæledyr, end at have marsvin eller hamster eller noget andet. Ja. Hvordan er du kommet til at have hold af sådan nogle dyr? Det var egentlig fordi, at vi så en gang et pygmæpindsvin i en dyrehandel. Og vi vidste slet ikke, at man kunne have dem som kæledyr. Og så startede interessen der. Og så fandt vi hurtigt ud af, inde på internettet og på Facebook, at man kunne få dem i alle mulige farver og med stamtavler og alting. Og så blev det jo rigtig sådan en nørdehobby. Så er der noget, der hedder foder. Hvad skal de have? De spiser kattetørfoder, og det skal have 25-35% protein og 8-12% fedt. Og så skal der være mest kød i. De kan nemlig ikke fordøje plantemateriale. Og så spiser de levende insekter. Melorm og græshopper, voksmøllelarver og sådan kakalakker, den slags. Og så spiser de kylling og æg også. Du står her med noget foder. Hvad er det, du har gang i? Jamen, vi har foder til slanger og generelt reptiler. Det meste af det, det er slangefoder. Vi har også lidt til nogle større øgler, som for eksempel er kyllingerne. Og ja, der er sådan lidt forskelligt til i størrelserne. Så. du har smagt på en rot, fortalte du. Ja, altså jeg vil gerne prøve at smage sådan lidt på det hele. Så. Jeg købte mig en rot ned i dyrehandlen, og så gik den 3 måneder derhjemme, indtil den var stor nok, synes jeg. Og så flåede jeg den, og så røg den ud på grillen. Så jeg synes, det smager sådan lidt ligesom kylling. Men det er jo sådan lidt en smagssag for folk, hvad det smager af. Nu skal vi høre mere om Nordisk Herpetologisk Forening, som Mark vil fortælle mere om. Hvad er det her for en forening? Jamen, det er en landsdækkende forening, der beskæftiger sig med krybdyr og padder. Enten som terrariehold, men også i forhold til ude i naturen. Jamen, hernede der serverer vi lidt smagsprøver.
Nogle af de dyr, vi fodrer til vores dyr, dem kan man jo selv spise. Så det her det er noget, der hedder en sofobaslarve. Det er jo ved at blive meget sådan op i tiden, når vi skal til at spise insekter i fremtiden. Og det er blandt andet dem her, som vi serverer som en snack her på standen, hvor publikum så kan tage en, hvis de tør eller lyster. Og så har du nogle farvestrålende... Jamen, så er der lidt forskellige, salsager og dip, chokoladesauce, æblemos. Det smager egentlig bare lidt salt og crispy, så hvad du tilfører smag, det er, hvad det kommer til at smage af. Så er det bare at vælge. Det er chokoladesauce derovre, ja. Nej, det er en larve. Det kan man sige, ja. Eller du kan lave mad af den. Hvad siger du? Er den god? Fnuller? Jamen, vi er jo en forening, der beskæftiger os med og interesserer os for krybdyr og padder. Så vores foreningsblad, det er vores medlemmer, der skriver det. Og det er enten så er det dyr, vi holder i fangenskab, hvordan vi opdrætter dem og de oplevelser, vi har med dem. Eller også er det, hvis man har været på ferie et spændende sted, så skriver man om sin rejseoplevelse. Og vi har også nogle gratis magasiner, som vi deler ud til folk på messer, og hvem der kunne være interesseret, hvis der er et arrangement, så har vi det med. Indtil videre har vi delt omkring 16.000 gratis magasiner ud, omkring hold og anskaffelse. Så der bliver langet lidt over disken. Og herfra forlader vi reptilmessen og 2017.